Here I am, here I am. How do you do? Wonder Woman, Wonder Woman, what I'll do? Here I am. Good day. Dry. Would you think what I'll do? Ayuna. Good day. Wonder Woman, what I do? Here I am. How do you do? And sure, what in the good time, Kalibaya Tommy? Would me good. So, come new to go. Swim ahead. Let it get a dance, big girl, also, eh? Namino fast, eh? Sunana? Is. Er det en is? Ja. Det ligner en is. Og pig og dreng. Ja. Jeg synger til kaffe, cookie og is til Mikko. Følger Ronald. Nem minder jeg til ellers sådan i går. Den der lige. Ulinga holo. Jag tar med potential i soppa. Vilket är så jättegott. Vilket du kan lukta det gott. Wave center i mat. Vilket är det där måste jag ta det gott. Ами я тиннисатсинне усукуйуппассуан присиниарерлута ангерлалерпугут такуугалианаатса оллитава хэ биссана найда I know you love me. Han sjov I gør vi. Kulør det steg. Nu hjælper jo et du. Hun er sit. Make-up fint penge vores i mig vores. Det kulør jeg siger kvælgerne til dig i mig Vis mig dine nye sko. Project Model Runaway. Flot. Skal jeg spille lige så hurtigt som far? Kan jeg til din mor tigger? Så det der er en fister, du kan ramme. Kan jeg bo? Har jeg ikke til at komme længe der? Og find penge som unger på, men ikke sin lille gammer på. Han siger rundt, at jeg så godt i bare jeg tog rillene. Uden at sin røv er gisse med røv, så meget på sit bunge. Grace Anatomy siger navn, hvis jeg vil gøre det, så lukker.